Som du muligvis har bemærket, så er sprogindstillingerne på vores WordPress-site på engelsk, og dem vil jeg gerne ændre til dansk. Og det vil jeg nu vise, hvordan man gør. Først går jeg selvfølgelig tilbage til min WordPress-blog, og her har vi den side, hvor vi kan gå ind og ændre på alt muligt. Om lidt så gennemgår vi indstillingerne i den næste video, men lige nu der vil jeg bare gerne have ændret sproget herude omkring til at være dansk. Så jeg trykker på den lille pæne mand, eller dame for den sags skyld, heroppe. Og så kommer jeg ind til en anden skærm, hvor man kan se min profil, og der kan jeg indtaste sådan noget som navn og fornavn og efternavn. Men lige nu, der vil jeg bare gerne ændre sproget. Så jeg trykker på Account Settings med det lille tandhjul herover til venstre. Her kan man se mit brugernavn, min e-mailadresse, min primære side. Jeg kan godt have flere. Adressen på den side, og så kan vi se det, der hedder Interface Language. Og det betyder ganske enkelt det sprog, som brugergrænsefladen har, altså den side, jeg kigger på. Det står til engelsk, så lad os prøve at se, om vi ikke kan finde noget, der rimer på dansk. Det kunne vi sørge med heroppe, så den trykker jeg på, og så trykker jeg på. Jeg ved ikke helt, hvad den der gør, så den venter vi lidt med. Men vi trykker på Account Settings, og så kan vi se, at der står sikkerhed nogle steder. Det er ikke alt, der er blevet oversat til dansk, der er stadigvæk My Profile. Så lad os lige prøve at trykke på den her, der hedder Community Translator, og se, om den giver noget mere. Så den har jeg markeret her med et flueben, og så trykker jeg igen på Save Account Settings. Sådan der. Det ændrede ikke så forfærdeligt meget, men vi kan i hvert fald se, at der står mit websted heroppe. Og herover der står der blogindlæg og sider osv. Så nu har vi fået ændret det til dansk.